Går vi herude? Jamen, vi går midt. Folk, de kører 200 km i timen. Det er motorvej, jo. Fordi de ved, at derhen de kører 40, så her der skal de lige have fuld gas, og de dytter hinanden, og de ser også lidt ind. Det er faktisk farligt at gå her, skat. Jeg tør ikke. Det er ligesom en motorvej. Man må ikke gå på motorvejen. Se, nu kommer der flere. Der er farlig trafik. Jeg troede, det var søndag. Det var overhovedet ikke afstressende at gå her. Ude på landet. Det var sindssygt. Der er kommet 50 biler inden for 4 minutter, mand. Det var hjernedødt. Jeg troede, vi var på landet. Men det kan være, at færgen lige er kommet ind, og så har de virkelig travlt. De skal til arrangement. De skal ned i vaskekartoffel. Nå, i vaskeforlystelsen. Ja, og det gælder om at komme først, fordi man gider ikke at stå i kø her. Så det er bare 200 km ned til gårdbutikken, så man kan prøve det der kartoffelshow der. Nå, okay. Jeg prøver lige at gå og nyde vejret, uden at blive kørt ned her midt på motorvejen. Men det er meget pænt, sådan herude på landet, men det er også med livet som indsats, må man sige. Ikke? Meget, meget fint. Men hold da op, det er farligt.